Er global sundhed blevet overtaget af økonomiske interesser? Kan vi nogensinde stole på WHO's rolle i forhold til pandemier igen? De blev taget med fingrene i kagekassen i 2010 og afsløret i videnskab.dk. Veldokumenteret. Ren korruption. Stol ikke på det eneste ord, hvad vi siger, men stil spørgsmålstegn. Er WHO sundhedsfaglig, eller er den politisk? Det vil vi tænke os at kigge nærmere på i vores program. I starten af 2009 blev der opdaget en ny svineinfluenza, der stammede fra grise i en lille mexicansk region. Den 11. juni 2009 erklærede WHO svineinfluenzaen H1N1 for en pandemi. Medierne delte skræmmescenarier. BT advarede. 15.000 danskere kan dø. Et nys er nok, stod der. Panikken bredte sig rundt omkring i verdenen, hvor lagrene af medicin blev tømte og ansigtsmasker udsolgte. Dengang var speciallæge Claus Hanke kritisk i forhold til håndteringen. Vi er taget ud for at høre, hvad han har at sige. Hvad vil I gerne snakke om? Jamen altså, det vi gerne vil snakke omkring, det er, vi kan kun spekulere omkring en masse ting, men vi kan jo se tilbage i fortiden omkring svineinfluenzaen, ændring af pandemidefinitionen og WHO's rolle dengang. Så jeg kan forstå det overordnede emne, det er WHO. Ja. Da støvet havde lagt sig efter den første panik, viste det sig, at svineinfluenzaen H1N1 ikke var så farlig som først frygtet. Faktisk blev den af flere kaldt århundredets mildeste influenza-pandemi. Kun 33 danskere endte med at dø med svineinfluenzaen. Langt færre end de 1.000-3.000, der dør af den årlige influenza. Ganske få uger inden svineinfluenzaen blev erklæret som pandemi, ændrede WHO definitionen på en pandemi fra enorme mængder af døde og syge til det nuværende flere smittede af en sygdom end normalt. Der skete en opblødning, således at der skulle mindre til at erklære pandemi. Det smarte ved det er jo, at i det øjeblik, at WHO erklærer pandemi, så går der i alle landes sundhedsstyrelser en automatreaktion i gang. Der er et helt bestemt system, der går i gang i de forskellige sundhedsstyrelser, som de skal handle på, når der erklæres pandemi fra WHO. Så WHO har magt til at ændre verdens gang ved at erklære en pandemi. Dengang der promoverede man massivt en vaccine, som belejligt var lavet til formålet. Da WHO erklærede pandemi, udløste det en række sovende kontrakter, som forpligtede landene til automatisk køb af vacciner og medicin fra medicinalindustrien. Det viste sig i 2010, at en hemmelig komité på 16 unavngivne medlemmer i WHO havde anbefalet pandemivarsel. Det kom frem, at 5 af medlemmerne var på lønningslisten hos blandt andet de 2 førende vaccinefabrikanter, Roche og GlaxoSmithKline, der tjente milliarder på pandemien og dermed havde en interessekonflikt. Offentligheden måtte ikke få at vide, hvem der sad i det udvalg. Og det er jo sådan noget, der danner konspirationsteorier, når noget holdes hemmeligt. Hvorfor skal det være hemmeligt? Herregud, det er jo videnskabsfolk formentlig, der sidder der. Nej, det var det ikke. Det var vaccineindustriens folk, der sad i det råd. Altså, det er jo sådan, at hvis en person har løjet én gang, så skal der jo så mange sandheder til at opveje den ene løgn, for at få tillid til den person igen. Og det samme gælder WHO. Hvor stort kendskab har danskerne egentlig til finansiering af WHO? Kender I til WHO? Ved I, hvordan de får pengene? Altså, hvem de får penge fra? Jeg går ud fra, at det er meget ligesom med FM, ikke? At det er en lang række de vestlige lande. Ja, de kommer jo fra medlemslandene. Det er en FN-organisation, som er finansieret af medlemslandene. Det er vel noget, de forskellige lande støtter. Af de forskellige lande, der er medlem. Ved du, hvor de får deres penge fra? Ja, fra nationalstaterne, tænker jeg. Ja, de fleste. Og så er der Bill og Melinda Gates Foundation og Gavi, der står næsten for 20% af det samlede. I princippet kan man godt modtage private penge og have styr på tingene. Men man kan også modtage private penge og komme i lommen på folk. Det er i hvert fald vigtigt, en organisation som Verdens Sundhedsorganisation har 100% styr på at have nogle procedurer, der gør, at når der er en interessekonflikt, for det kan der jo være indimellem, at så ved man, hvordan man håndterer det. Og det går jo ud fra, at de har styr på i WHO, ellers er der jo et problem. Bill Gates er i dag kendt som filantrop
og bliver kaldt verdens mest magtfulde læge, helt uden sundhedsfaglig uddannelse. Hans private fond er den anden største donor til WHO, og fonden står for over 10% af WHO's budget. Pengene kommer dog ikke uden forpligtelser. Bill Gates er kraftigt involveret i en række vaccine- og medicinalfirmaer, og havde i nogen tid lagt pres på WHO for at erklære covid-19 for en pandemi. Den 10. marts 2020 donerede Bill og Melinda Gates Foundation sammen med Wellcome Trust og Mastercard en donation på $125 millioner til WHO. Den 11. marts 2020 deklarerede WHO covid-19 som pandemi. I oktober 2020 ændrede WHO definitionen på flokimmunitet, så den ikke længere kunne opnås igennem naturlig smitte, men udelukkende igennem vaccination. Først efter hård kritik ændrede WHO definitionen tilbage til igen at inkludere naturlig smitte. Det afslører jo, at der er reminiscenser, der er rester fra 2009-skandalen i WHO stadigvæk. Når man så benhårdt går ind for vacciner i modsætning til naturlig smitte. Så det er jo dybt påfaldende, og det samlede lægekorps har der også rejst sig i protest over den vanvittige påstand, at man ikke kan opnå flokimmunitet ved naturlig smitte. Det er jo det, vi opnår hvert eneste år ved den årlige influenza. I vores undersøgelser har vi mødt mange lukkede døre og personer, der ikke ønsker at stille op til interview. Både fra WHO, Sundhedsstyrelsen, Sundhedsministeriet samt danske journalister, der ellers tidligere var kritiske i forhold til svineinfluenzaen i 2009. Hej, vi laver et DR2-program, og vi vil bare gerne have adgang til et interview. Det er helt udelukket. Okay. Så de skal lave foregående afsnit. Det er ikke svaret tilbage, hverken på vores opkald eller mails. Vi har ikke kunne komme i kontakt med dem over det sidste uges tid. Vi har prøvet på mail og telefon. Nu har vi så efterladt vores nummer og mailadresse. Der er jo en udbredt censur i disse tider. Ja. Der er jo websites, der er lukket ned. Der er folk, som bliver udelukket fra YouTube. Jeg husker, da jeg for over et år siden blev interviewet til Free Observer, eller også var det en anden kanal, så blev jeg, da det nåede op på næsten 50.000 seere på YouTube, så blev den lukket ned og kaldt medicinsk misinformation. Mm. Det, jeg havde sagt, det var nemlig, at man med D-vitamin kan mindske alvorligheden af en covid-19-sygdom, og man kan undgå at dø af den, hvis D-vitamin er højt nok. Mm. Det var medicinsk misinformation. 3 dage efter, at jeg var dømt ude der på grund af medicinsk misinformation, så kom Sundhedsstyrelsen på banen og sagde, at vi skal spise mere D-vitamin. Hvilken betydning har censur af information? Vi har spurgt Rolf Bjerre, der var Alternativets første IT-ordfører. Det er meget svært for os mennesker at tro på, at vi ikke er selvstændige individer, fordi vi flasker op med hele vores liv. Men vi er flokdyr, og vi er podet til at blive påvirket af det, vi ser. Og vi bliver forandret af det, vi ser. Det er ikke kun det, du spiser, der forandrer dig. Det er også det, du tænker, ser, føler og oplever. Altså, jeg ser ikke en videnskab, der er enige om, at corona er så slem, som det er. Men jeg ser, at dem, der er enige om, at det er slemt, de får rigtig meget mere taletid end dem, der ikke er. Jeg ser, at anerkendte forskere, også bare fra Danmark, bliver censureret og får ikke adgang til de sociale medier, når de fortæller om et forskningsprojekt, de helt selv har lavet, som de så ikke må få lov at dele. Det er åbenbart, at der er mange, som ikke ønsker at komme i den paria-situation, at man bliver udelukket af det gode selskab og siger noget andet end det, som er regeringens narrativ. Hvad tror du, de er bange for at miste? Deres job. Altså, vi har jo eksempler på folk, der er blevet fyret fra store ledende stillinger, fordi de har sagt ting, der ikke passede, kleresiet. Det er altid godt at få 2 sider på en sag, og allerhelst vil man gerne have kritikerne samlet, og dem, der mener, at kritikerne tager fejl, de skal være samlet. Og så skal man høre hver side af sagen, og så har man et bedre blik for, om der er noget om det, eller om der ikke er noget om det. Det er sådan, jeg forstår demokrati og pressefrihed og ytringsfrihed i hvert fald. Det er rigtigt. Altså, sådan forstår jeg det også. Tidligere kom finansieringen af WHO
udelukkende fra medlemslandene. I dag står frivillige donationer for 80% af WHO's budget, hvilket øger sandsynligheden for interessekonflikter og mindsker gennemsigtigheden af beslutningsprocesserne. Penge fra samme industri, som efterfølgende tjener på WHO's anbefalinger, vil bidrage til mistanke om korruption og tillade private interesser, der ikke er demokratiske valgte eller ansvarlige, at have for stor magt over WHO. Hvordan ser du fremtiden for Verdenssundhedsorganisationen efter det her? Fremtiden for WHO, det kan jo gå to veje. Enten så vågner verdens politikere og siger, nedlæg WHO, start helt forfra. Vi må have en verdenshelbredsorganisation, som er baseret på videnskab, og hvor økonomiske interesser er totalt væk. Den skal finansieres af stater og kun stater. Den må ikke modtage støtte af andet steds fra. Og der kan ikke sidde industrifolk i WHO. Altså man må på en eller anden måde komme ud af det der alene mistanken om korruption. Det må man ud af. Det duer slet ikke, som det er nu. Det er det ene scenarie, det er, at verdens politikere vågner op. Og det andet scenarie, det ser sort ud. Det er, at det kører videre som business as usual. Det ville være en tragedie. Vi håber, at vores program har givet stof til eftertanke. Vi har set mange gode intentioner i forhold til folkesundheden, men handlinger siger mere end ord. Allerede i 1988 var den tidligere danske generaldirektør for WHO ude at sige, at industrien er ved at overtage WHO. Men ingen forstod magtspillet, der skete dengang. Offentligheden har ingen interesse i det. Politikerne kommer ikke til at redde os. Det er os, der sammen skal skabe et nyt system. Lad os basere det på kærlighed, frihed og ægte demokrati.